Hej så, jeg ved ikke om I kan se mig, men jeg vil gerne starte noget YouTube, og ja, det var bare det. Og jeg havde tænkt mig, at jeg ville spille lidt Counter-Strike og Team Fortress, Rust, Minecraft, sådan nogle ting. Men det bliver nok, Rust det bliver nok hovedtingen på kanalen, fordi de andre ting har jeg lidt problemer med at få i gang. Og mig og min ven Svante Yoda og Albert og Krik, det er nogle jeg kender, og de er med til de fleste ting. Rust, Minecraft og nogle gange Counter-Strike. Men ja, det var det. Jeg kan måske godt lige lave en lille intro video, men jeg vil bare sige, jeg håber I gider at subscribe. Jeg skal nok sørge for at komme med videoer så tit som muligt. Og ja, det var det.